alle sammen medlemmer af Ry Fortællekreds. Jeg repræsenterer i dag RFU, Ry Fortællekreds Ungdom. Jeg har ikke været i det her fortælleri så længe. Det er kun 4 år siden, jeg begyndte. Og det er jo også et udtryk for min unge alder. Da jeg skulle i gang, der fandt jeg ud af, at der var i sådan fortællemiljøet forskellige kendetegn, mange havde. Der var mange fortællere, de havde et eller andet specielt, de tog på, når de skulle ud og fortælle. Der var mange, der havde kasketter på. Og der var en, han havde tænkt, at det der med kasketter, det var sådan lige, det var der for mange, der havde. Så han havde en omvendt kasket på. Og der var nogen, der havde tørklæde og alt muligt andet, hatte. Og jeg tænkte, jeg skal også have noget. Og nu har jeg fået en fortællejakke. Den har været på scenen i sæsonen 1979-80. Der havde Ole Tesrup derpå i West Side Story på Aarhus Teater. Og jeg har købt den på deres et udsalg af deres kostymer. Og jeg tænker, en jakke med en historie, det må da være en rigtig historiefortæller-jakke. Så var der noget andet. Det var det med repertoireet. Hvad skulle jeg fortælle om? De andre havde jo været i gang i årevis. Der er nogen, der kan fortælle om H.C. Andersen fra solen står op og til den går ned igen. Eller fra den går ned og til den står op. Der er nogen, der kan fortælle 1001 nats eventyr, 1002 nats eventyr. Og der er nogen, der kan fortælle Selma Lagerlöf og Brødrene Grimm og Sankt Peter historie og alt muligt andet. Hvad skulle jeg finde på at fortælle om? Så fandt jeg ud af, at der var et fuldstændig oplagt emne, som ingen medlemmer af Ry Fortællekreds havde tænkt på at fortælle om. Der var ingen, der fortalte Bjarne Jensen historie. Så det gjorde jeg til mit speciale. Eller et andet. Og jeg fandt også ud af, at der faktisk var en fortælledisciplin, der går ud på at fortælle historier om sig selv. Der er noget, der hedder story slam, hvor man skal fortælle historier på 5-6 minutters længde, som skal være sande og selvoplevede. Så det er en af de ting, som jeg har dyrket i de 4 år, jeg har været fortæller. Blandt andet i Aarhus og i Odense, og nu senest i Herning her for nogle uger siden. Og det er som sagt 5-6 minutters historie, hvor publikum stemmer om, hvilken fortæller, der er bedst, og så kan man vinde en lille præmie, eller gå hjem med rank ryg, eller hvad der nu kan ske. Så selvoplevede historier, den her, den begynder nede i Lissabon. Jeg havde været dernede i nogle dage, og nu gik jeg rundt i byen for at lige ordne de sidste ting, inden jeg skulle hjem. Jeg havde gået forbi en vinforretning nogle gange og kigget på sådan en flaske portvin derinde. Jeg tænkte, den skal jeg simpelthen have. Det var sådan en rigtig vintage med laksejl og det hele. Så jeg gik ind og købte den og puttede den ned i min taske. Og så tog jeg ud til den restaurant, hvor jeg skulle møde Georges. Georges, det var en portugiser, som jeg havde mødtes med et par gange, mens jeg havde været dernede. Og han havde insisteret på at give frokost, inden jeg skulle hjem. Vi fik rigtig portugisisk mad, tung portugisisk kost, og med mørk og fyldig portugisisk rødvin til. Og vi skålede for Danmark og for Portugal og for venskabet. Og bagefter fik vi kaffe med en lille en til. Så gav vi hinanden et stort knus til afsked. Og Georges gav mig en afskedsgave, en flaske portugisisk brændevin, en flaske bagasso, som jeg lagde ned i min taske, og så gik jeg ud til taxaen, der holdt og ventede. Da jeg gik ud til taxaen, der kunne jeg godt mærke, at jeg nok var blevet det, min mor hun ville have kaldt snorens. Snorens, det er ikke sådan rigtig beruset. Man kan godt mærke, at man har fået mørk portugisisk rødvin og en lille en til kaffen. Men jeg kom ind i taxaen, når vi kørte ud til lufthavnen. Og det var ved at være lidt sent. Faktisk, så var de begyndt at borte flyet.
jeg skynder mig ud i gaten, og da jeg kommer ud i gaten, kommer ud til skranken, så kigger den her lille portugisiske stewardesse op på mig, og så siger hun, Mr. Jensen, we have a problem. Okay. No more room on second class. Okay. De havde simpelthen overbooket flyet. Der var ikke flere pladser. Jeg begyndte at tænke på, om jeg skulle blive der en dag mere, eller hvad der skulle ske. Men så siger hun, but we have a seat for you in first class. Okay. Jeg var blevet opgraderet for første gang nogensinde, og hidtil eneste gang, der var jeg blevet opgraderet. Så jeg rankede ryggen og gik ind i flyet, og da jeg kom ind, så konstaterede jeg til min store tilfredshed, at gardinet det var trukket for ind til fattigrøvene inde på Monkey Class. Og så satte jeg mig ned, og så begyndte jeg at kigge mig rundt og se, hvordan man opførte sig på første klasse. Det har jeg aldrig prøvet før. Og jeg kunne se, og jeg kunne høre, at alle de bestilte champagne. Så det gjorde jeg også. Og jeg fik champagne, og sad der og nød den gode benplads, og et sted hen over Sydfrankrig, så fik vi serveret et let måltid, og bestilte rødvin til måltid, og hen over Tyskland, der fik vi kaffe og en lille cognac til, og det korte af det lange, det er, at da vi nåede frem til Castro, der var den der lille brand, jeg havde haft fundet i Portugal, den havde jeg holdt ved lige, så jeg gik ud af flyet, og jeg tænkte, det havde egentlig været en dejlig dag, eller det var en dejlig dag. Men da jeg kom ned til bagagebåndet, så kom jeg i tvivl. Nu skal I huske, eller I skal vide, at det var den gang, hvor der var forskel på, om man havde været i et nyt EU-land, eller et gammelt EU-land, eller uden for EU, om man havde været væk i 1, 3 eller 5 dage, om man havde købt almindelig vin, hedvin eller brændevin. Der var forskellige regler for det hele. Og nu stod jeg der med min portvin og min bagasso. Og jeg var i tvivl om, hvilke toldregler der galt. Så da vi gik ud af lufthavnen, og alle mennesker gik gennem den grønne udgang, intet at deklarere, så gik jeg gennem den røde udgang. Der hvor man går, hvis man gerne lige vil vise tolderne, hvad man har med. Jeg gik gennem den der udgang, og så kom jeg hen til skranken. Men der var rullet en metalskodde ned foran. Der var lukket. Nu kunne jeg jo være gået, have sagt, jeg prøvede, og så være gået videre. Men så kom jeg til at se, at der var en dør ved siden af skranken. Og ved døren, der var der en lille ringklokke. Jeg trykkede på ringklokken. Der skete ikke noget. Så trykkede jeg på ringklokken igen. Der skete stadig ingenting. Og så trykkede jeg for tredje gang på ringklokken, meget længe og insisterende. Og nu kunne jeg høre langt væk i bygningen nogle slæbende skridt, der nærmede sig. Der gik et stykke tid, og så blev døren åbnet, og der stod en tolder uden jakke, uden slips med åben med skjorten knappet op, og kiggede på mig. Hvad vil du? Spurgte han. Jo, hvad står du? Jeg har været i Portugal, og jeg har købt en flaske portvin, og jeg har fået en flaske brændevin, og nu er jeg i tvivl om. Ved du hvad? Inden du er færdig med at forklare alt det der, så er jeg sikker på, at samtlige tolleregler, de er opfyldt. Godnat! Så knaldede han døren i, og jeg gik med rank ryg og ren samvittighed ud i København.